Så det, man køber, det er nogle handelsstørrelser, en volumen, også kaldet lots. Man handler altså valuta i bestemte mængder, som hedder lots, og som er en handelsstørrelse. En lot svarer til 100.000 enheder af en bestemt valuta. Så hvis man køber en lot af euro over for dollars, så køber man altså 100.000 euro til en kurs svarende til 120.000 dollars. Så man skal altså have 120.000 dollars op af lommen, hvis man køber en lot euro. Det er jo rimelig mange penge, og det kan godt være, at der er nogle af jer, der er med i aften, som synes, at det er et greb i lommen. Men der er også nogle af jer, der vil synes, at det er måske lige i overkanten. Og der er det heldigvis sådan, at man på markedsplatformen og på mange andre lignende platforme kan handle i lots selvfølgelig, men også i mini-lots, som er en tiende del af det, og en mikrolot, som er en hundrededel af en lot. Og det er altså svarende til 1000 enheder. Så hvis du vil handle en mikrolot af en bestemt valuta, så indtaster du altså en hundrededel af en lot, 0,01 lot i handelsvinduet på din markedskonto, 0,01, eller nej, på din MT4-konto, og hvis du er over i markedet, så skriver du simpelthen bare 1000 enheder, som svarer til en mikrolot. Så det er de to forskellige måder, man indtaster på i henholdsvis den anden, en og den anden platform. Men det er altså det basalt det samme. Så en lot 100.000 enheder, en minilot 10.000, en mikrolot 1000 enheder. 1000 enheder af en bestemt valuta kan for nogen også synes er meget. Og heldigvis så vil handelsplatformen endnu en gang hjælpe folk, der ikke har så mange penge. Og det gør de ved hjælp af det, som jeg også har nævnt tidligere, nemlig gearing. Og gearing, det kender vi jo fra især fra boligmarkedet. Det er det, at man kan lave store køb for små penge. Det er de færreste af os, der køber et helt hus kontant. Typisk så er det sådan, at man kommer med 5% af boligens pris kontant, altså man bruger sin opsparing på det, så får man finansieret 15% med et banklån, og så kommer realkreditlånet for de 80% og hjælper en det sidste stykke for at købe, at man kan købe ens hus. Så man skal altså, hvis man forestiller sig, at huset koster 5 millioner, så skal man altså selv betale 250.000, svarende til 5% for at eje huset. Resten, det låner man. Man har altså fået en gearing på 1 til 20. Og så kalder man det jo ens hus. I virkeligheden, så er det jo nok realkreditinstituttets hus, men i Danmark har vi i hvert fald en idé om, at det er vores hus, selvom vi kun har betalt 5% af boligens værdi. Resten betaler vi så af på, og med over nogle år, en del år ofte, så bliver det til sidst til ens helt eget hus. Men sådan er det sådan set også, når du handler valuta, man gearer. Og typisk så er gearingen i de store valutakryds 1-30. Og for eksempel hvis du handler euro over for dollars, så handler du med en gearing på 1-30. Så lad os sige, at kursen på euro dollars er 1,18. Dermed koster 1 euro dollar kryds 1.180 dollars. Koster det at købe 1.000 euro, hvis du tror på, at euroen bliver mere værd. Men med en gearing på 1-30, så skal du kun betale en tredjedel, ikke 1.180 dollars, men 1.180 dollars divideret med 30, lige 39,3 dollars for 1.000 euro, bare vi har. Det var dejligt, fordi så kan man pludselig være med med de store for færre penge. Så her er nogle eksempler på, hvor meget du skal betale for euro US dollars. Der, hvis du vil eje i citationstegn, fordi du ejer dem jo ikke, du eksponerer dig mod det, 1.180 dollars, så skal du kun betale 80 dollars. Altså, du er jo reelt eksponeret for et meget større beløb, men du takket være den her gearing, så kan du altså indgå handlen for kun 40 dollars. Kun over for dollars, hvis kursen er 1,37, så skal du op med 46 dollars. Dollars over for Canadian i kurs 125, 42 dollars. Dollars over for danske kroner, 310 danske kroner og så videre. Det her, det er Singapore dollars. Det kan måske godt være lidt svært at forstå i starten, men man vender sig egentlig hurtigt til, at det er sådan, gearing fungerer. Så nu kan vi altså pludselig gå på jagt i det her kæmpestore valutamarked med to rigtig gode værktøjer. Mikrolots, som gør, at vi kan komme med for små penge, og høj gearing, så vi kan få nogle, hvad hedder det,
så vi kan få penge ud af markedet, selvom den egentlig bevæger sig kun en lille smule, og vi ikke har så mange penge måske. Ja, det kan godt være en sjov hobby, lige så vel som ham den unge gut her, som ser ud som om han rigtig godt kan lide at køre traktor med høj gearing. Det er i hvert fald ikke sidste gang, han gør det, tror jeg. Han kunne godt lide en, der blev begejstret for det. Så er der det sidste her, inden vi kaster os over eksemplerne, og det er det, der hedder PIPS. PIP er den mindste enhed, som man måler et valutakryds på. Det er typisk den fjerde decimal på kursen. Så for eksempel, hvis man kigger på euro over for dollars i kurs 1,2000, hvis den så skifter til kurs 1,2001, jamen så har den bevæget sig det, vi kalder for et pip. Der er en undtagelse med dollars over for japanske yen, hvor det ikke er den fjerde decimal, men den tredje, den anden decimal. Men altså, lad nu være med at blive alt for forvirret over det, fordi der er alt for mange begreber i forvejen i det her valutahandel, så man kan bare holde sig fra at trade japanske yen, hvis man ikke bryder sig om den her lille undtagelse.